Ja, så er vi i dag på Mørkhøj Skoles hjemmebane, hvor de skal møde eleverne på Bagsværd Skole, der står her med mig, Bernd. Og mig, det gik godt i første runde. Det gjorde det. Vi vandt 7-1 over Bagsværd Kostskole, så det var rigtig fint. Ja, og du scorede nogle mål. Ja, jeg fik scoret 3 mål. Og fik fidusbamsen. Det gjorde jeg også. Hvad er jeres taktik til i dag? I hvert fald, vi skal have noget spil til at fungere ind på midten. Og så vil vi gerne bruge vores kanter, så de kan løbe, lave nogle dybe løb, og vi kan få nogle indlæg, prøver vi i hvert fald på. Okay, det lyder spændende. Yes. Og forventningen til kampen i dag, det er at... Ja, forhåbentlig en sejr i hvert fald. Okay, så I går videre. Det håber jeg. Det er det primære. Ja. Jamen, nu må vi se, så kan vi eventuelt se efter kampen. Det kan vi. Tak skal du have. Yes.